Hey, løj, du er ganske. Jeg prøver ikke at se, at det her er Product Experience. Det her er lidt en testvideo. Et, fordi jeg har en ny mikrofon, og to, fordi at jeg spiller et helt spil, jeg aldrig nogensinde har prøvet før. Jeg har Ken med, som inde i spillet hedder Aquana. Og han mentorer mig. Han kan simpelthen se min karakter i real time. Han kan ikke selv spille med, og han kan ikke selv gøre noget ved min karakter, men han kan fortælle mig, hvad jeg skal gøre. Så det skal nok blive sjovt, det her. Og sagde du ikke, du har taget Pebbles, eller hvad? Jo. Er der sgu ikke nogen her, der spiller Pebbles? Nå, hold. Jeg ved ikke, hvad jeg fik så. For jeg fatter ikke det spil der, mand. Jo, jeg skal vise The Heroes med først. Og så får jeg en tutorial til at være mentor, det har jeg sgu prøvet før. Myrmidon fik jeg. Ja, du fik Myrmidon, ja. Han er supporter. LOL. Men det er også rigtig sindssygt. Target a location to create a weed shield, wheel field, in that direction after a second. Det andet hold er, du skal skille weed field, ja. Det er de bedste for dem. Okay. Dit andet hold, der har lovet dem at remake, det ser ikke ud til at blive gennemført, men de er sikkert picket af helvedes til derovre. Det har de. De har taget to mid-heroes. Hold det er ikke, ja. Men det sker nede i de low rating. Hvad skal jeg købe af starting items? Hold kæft, den her shop ser syg. Ja, du køber bare højreklik på ting op i stoppen. Nu kan jeg se, hvis jeg holder den her. Nej, hvor er den henne? Kan du se min mus nu? Hvor er den henne? Ja. Skal bare købe de der starting items? Ja, opvære starting items. Du skal have en af de der droner der, tangos der. Okay, jeg tager bare off-blight, tror jeg. Ja, det er dem. Jeg tager bare en af dem. Ja, og så skal du have de der wards stand op til højre, de der røde eller orange øje. Ja. Nu skal du have to af. Okay. Og så de der nedenunder mine og totems, dem der er to af, dem skal du have. Okay. Bare fyld ud. Sådan der. Du kan ikke have flere. Okay. Du skal du midt? Skal jeg midt? Hvad fanden er det? Nå, du skal åbenbart midt. Ah, jeg har lige spillet midt i LoL, men det har jeg faktisk med Darius. Det var faktisk ret sjovt. En mini hero. Med jeres lineup her, så burde Tremble være gået midt. Ham der er brun. Men, nå, det skal vi. Og det er Q og sådan noget, jeg gør, jeg bruger? Jo. Okay, godt nok. Og der, du, som du så, så var der sådan en god bar. Lige sådan noget tryk Q, kunne se, hvor langt den rækker. Ah, okay, nu fatter jeg, hvad det er. Det er noget nyt, de lige har tilføjet. Ja, den skyder sådan en lang række tang frem, og så efter halv sekund cirka, så springer de. Ja. Nice! Så skal du ikke auto-hit på dig. Det er nok det vigtigste. Bare tryk H, hvis du ikke vil angribe. Men nej. Du skal bare lige vente til, hvor meget skade du har. Ja. Men ja, det gælder om at lave det sidste slags med LoL, og du har ikke nogen modstander i midt, kan du se. Easy kill! Og så skal jeg nok flytte mig nu. Ja. For reglen med tårnet er, at hvis der er ikke noget, der angriber tårnet, så angriber den dig. Ja. Ja. Det er ligesom i LoL, så. Ja. Og hvis der angriber en hero tæt på tårnet, så skyder den også på dig. Og ligesom i LoL, så, eller i modstilling til LoL, så må du ikke bruge dine spells på creeps. Nå, okay. Ja, fordi prøv at se dit mana nede i bunden. Du har halv mana der nu. Ja, okay. Men der er til gengæld ikke nogen mod dig i midt. Jeg outsider stadigvæk. Fejl. Jeg lover det til i LoL også. Det skal. Ja, du er level 3. Du skal skille 1 point i Wheatfield. Og løbe væk fra tårnet nu. Og tryk H. Okay, hvordan gør jeg det med den fanden? Den lille bare ovenover, ja. En i Wheatfield. Ja, og en i fisken. Magic Carp. Magic Carp. Åh, ja, Magic Carp. Den gør, når du trykker på en person, så hopper der en fisk efter ham sådan rimelig langsomt. Og når den rammer ham, så bliver han stunned, hvis han bevæger sig i det sekund, han bliver ramt. Hvis han ikke bevæger sig, så skader den bare. Hvad skal jeg gå op i nu så? Den næste. Den skal du kun have 1 point i. Okay. Ja, den er bare til at stikke væk. Du svømmer helt vildt hurtigt væk i en retning. Okay. Nice nok. Væk. Og så hvis du bruger den rigtigt, hvis du svømmer igennem modstander med den, så giver den også minus armor og magic armor. Og den slower også modstanderen. Nice. Og minus magic armor gør selvfølgelig magi og skade mere. Sådan der, mand. Så skal jeg bare hit. Ja! Ja, det er kraken. Kraken! Han er... Ja. Hvis du skal lande den der kombo der, så er det nemmest at bruge fisken først. Og lige inden fisken rammer, så smider du Wheatfield oven i ham. Okay. Fordi så tvinger du ham faktisk til at bevæge sig, jo. Hahaha. Det er svært at gøre, men ja. Så jeg prøvede. Ja, han blev ramt. Ja. Du har 900 guld dernede på dig lige nu, skal jeg faktisk tage at bruge nogle guld. Jeg skal også til at level op i et eller andet muligt. Jeg er level 5, eller hold kæft. Wheatfield maxes. Det er fordi, du er alene. Nå ja, okay. Så deler du ikke ekstra med nogen. Det bliver ikke ved med at gå hurtigt. Hvordan er det, man recall? Kan man recall overhovedet? Ja, du skal købe TPS. Nå, okay. Ja. Så er det jo faktisk sværere end LoL, det spil her.
Jamen det er ikke så børnevenligt, eller ja, det er mere seriøst. Ja, det kan jeg regne ud. Så. For eksempel, når, ligesom du kan laste den modstander, så kan du jo deny din egen, altså afvise XP. Ja, okay, på den måde. Du kan se der med lilla skrift, jeg ved ikke om du har slået det til, det her. At et monster, de der melee monster, de giver 62 XP. Ja. Hvis du denier den, så giver den 20, tror jeg der er. Ah, okay. Så det er jo temmelig meget XP, du tager væk fra ham. Og måden du gør det på, det er bare ved at trykke A, og så trykke på dit eget monster lige inden dør. Ah, hvor smart. Men du kan ikke gøre, du kan ikke skade din monster, egen monster, før de er halv OP. Så er der sgu to, du. Ja, jeg ved ikke lige, hvad de laver. Og de er pænt dårlige. Hold kæft, jeg skadede ham meget der, mand. Det er fordi han kun er level 2, og du har dit spil level 3, eller... De er, jeg ved ikke, hvad de laver. Jeg har ingen anelse, hvad de laver. De kan ikke blive enige på den hold. Hvad er min ult nu? Så, hvad gør den? Det er, at du stiger 200 liv, og så bliver du til melee, så skyder du ikke længere et par sekunder. Og så giver du magic skade per slag. Jeg brugte lige på dyrene. Nå. Giver magic skade per slag. Så du skader i teknisk set mere, fordi magic armor den er svær at få op i det her spil. Ja, okay. Den, din almindelige armor, du kan se ned til venstre for dit liv, eller dit billede, der er skjold. 2,40, og den stiger ret hurtigt, når du bliver levels og sådan noget. Ja, okay. Ah, ikke mere mana. Nej, nu. Så vi bruger det hele på creeps. Det er fordi, jeg spiller LOL, mand, så... Prøv lige at se. Ja, fuck, jeg skader ham meget, mand. jeg tror heller, at den næste film måske, at det skulle se mig spille. Så viser lige nogle korte ting. Ja, det kunne faktisk være sjovt nok, egentlig. Ja. Sådan, hvordan jeg spiller, hvordan du spiller. Kom væk fra mig, fucking lorte creeps, mand. Ja. Nu får du dit skill level 4, det er max rank. Okay. Det er faktisk hurtigt, man får det. Ja. De andre er jo ikke level 4 endnu. Ej, det er altså, rigtigt. Men det er kun den ene. Og den skader sig der efter nu også. Han er strength shooter, han har meget liv. Ja, okay. Åh, gå væk fra mig. Den stiger i skade, jo. Selvfølgelig. Ja, okay. Eller, lige den der, den stiger... Altså, den skader 125 sekunder, og i starten holder den 1 sekund, og nu holder den 2 sekunder, så... Ja, den stiger skade på den måde. Den holder længere. Ah, okay. Det der spil, han bruger på dig, han er ikke mandet til at gøre noget, men... Han slower dig, som du kunne se. Ah, okay. Og så mister du noget armor, så han skader mere på slag. Eller alle gør. Du burde faktisk bare gå hjem på dig og købe. Ja, jeg har 1500. Nå, jeg lever hjem nu, så. Og prøv at vende, prøv at løbe ned af nu. Nedad? Godt ned til højre. Jamen, følg vandet. Det er faktisk lidt af irriterende, at jeg ikke kan vise dig min mus. Hvad skal man gøre? Du kan ikke se min mus nu, eller? Det tror jeg ikke, nej. Ikke den? Ej. Nå, prøv at vende. Stop der. Tryk på. Den klipper lige nedenunder dig. Hvad? Kør musen lidt til venstre. Lidt mere til venstre. Lige under din hæl, kan jeg prøve dig. Lige mere til højre. Kom her op til din hæl. Prøv at trykke på dit billede på dig. Her? Ja, okay. Ja. Den klip der? Ja, nej, nedenunder der. Ja, den her klip så. Ovenover træerne. Ja. Der er så en lille udhug, kan du se. For at bruge det der øje, du har nede i dine ting. For venstre klik på en øje. Øjet, ja, og så op på klippen. Derop? Nej, den er lige under dig. Ja. Og så løb hjem med dig. Okay. Den bruger vi her. Jeg ved ikke, om I bruger dem i LoL. Jo, awards. Jo. Ja, godt. Men de fungerer nok på samme måde så. Og det er jo faktisk dit job at sætte dem som supporter, men... Men det var ikke meningen, du skulle være med og sådan noget, fordi, men det jeg ved ikke, hvad der sker. Det er nok det andet hold af nogle idioter. Ja. Der står også 0-7 til dem. De har ikke dræbt den eneste, og de spiller i helvedes til. Du er kommet ind i ret underligt spil. Det er da godt nok. Du skal mere til højre på dig. Det er til højre? Ja. Nå, så kan du lige sælge en af de der miner to, som du har. Højre klik på den og træk den op. Okay, ja. Ja, så køb elaning items nu, den kan du købe. Du køber den der gule, der hedder Striders. Ja, okay, den kører så. Ja. Okay. Kun en, ja. Og hvor mange købte jeg dem nu? En. Okay, ja. Det er fordi, det er sko, de stakker ikke. Altså, lå ikke hurtigt, hvad jeg kører to store sko. Okay. Hvad skal vi se, skal vi imod? Nå, så prøv at købe, gå ind under, hvad skal jeg tænke mig om? Jeg skal lige finde på dig, som du kan finde ud af at bruge, jo. Skal man bruge items også, mand? Ja, nogle items skal du bruge. Prøv lige at sælge min og to til mere. Ja. Og så gå ind under accessories. Ja. Og så køb den, der hedder Neophytes Book.
Der. Ja, også. Ja, det er jo højre klik på den, gør ikke? Eller venstre klik. Ja, venstre klik på den der. Ja, og så sælg en minor totem mere. Ja. Og så køb major totem. Den er i midten, en rød hjelm eller ja, og så bare løb ud. Okay. Nu er jeg awesome så. Ja, du har stedet noget mand, og du har stedet lidt liv. Awesome. Du er ved at lave et item, som giver dig et shield på 25% af din mana-kost, når du smider spells. Nice. Det er ret sindssygt, faktisk. Ja, det lyder også sådan. Og den bruger sig selv passivt, så det er derfor, du skal have den. Fedt nok. Jeg skal nakke deres fucking shield nu, mand. Defensive tower! Jeg ved ikke, vi kan være stoppet på samme måde i LoL. Når jeg nakker tårn, så får den der nakker tårn, får flest guld. Og i det her tilfælde var der ikke nogen, der nakkede den, men så får alle på holdet guld. Ja, okay. Alle på hold for altid guld. Det er den, der nakker for mest guld. Ja, okay. Nå. Bum bum. Bare, du skulle faktisk egentlig skille karpen op, i stedet for det der, den ud til højre. Waveform. Sådan der. Okay. Ja, fordi waveform skader ikke. Nå, men jeg kunne ikke gå op. Jeg kunne ikke gå op i Magic Warp lige før. Eller Magic Cup. Det skulle du gerne kunne. Nå. Det var lige meget. Jeg ved ikke, om de har givet op på den hold, for der er ikke nogen. Hvis du kigger ned i venstre hjørne, så kan du ikke se nogen modstandere farver. Det er lige der lyse farver, orange, blå og gul. Og den, jeg tror, de står. Nej, der kommer en nu. Et i en lane. To kommer. Oh! Der kan du bruge dit waveform med at løbe væk. Altså, hvis du trykker E, så er det godt stykke væk. Så svømmer du væk. Det er ret effektivt, hvis det gav en. Indtil man lærer at angribe med det. De der tangos, du har købt, de der træer ved siden af dit øje. Venstre klik på dem, og venstre klik på et træ. Ja, Runes of Light hedder de. Fordi de hedder Tangos i Dota, så bliver ved med at kalde dem der stadig. Du venstre klikker på den, og på træ. Så æder du træet og regenererer, 115 liv over 16 sekunder. Og der er tre modstandere med, så du skal nok passe på. Ja. Hvis de hopper på dig, så tryk R med det samme. Tryk R. Nå, ikke nu. Du er væk nu. Fordi så stiger du i liv. Åh, okay. Angrib den. Og Wayfield skal du satse på at ramme så mange med som muligt, selvfølgelig. Ja. Men du ramte en. Det var nice. Han er ikke mere mana derovre, så han kan ikke rigtig gøre noget. Okay, de er fandme mange mod mig, mand. Lige pludselig er der bare her. Pisse mange. Jeg ved ikke, fordi jamen, det er et underligt spil. Sådan skal det ikke foregå normalt, ja. Jeg ved ikke, de er jo totalt sure på en på den her. Prøv at rende opad på dig. Med vand opad. Du skal sætte den sidste øje. Jeg ved ikke, har I dem der, den der blå ting der i vandet, har I dem i corona? Nej. Den der, den giver dig dobbelt skade i par sekunder. Skal jeg sætte warden her, eller hvad? Ja, ikke lige der måske. Lidt ned til højre måske. Den anden vej i vandet, ja. Oven over runen, for eksempel. Der er en klipper. Den højeste af dem. Lige oven over der nu, ja. Der ja. På hjørnet. Ward of sight, og så... Ja, måske lidt længere op næste gang. Okay. Nu kan den ikke se op, for eksempel. Jeg prøver lige at finde en kommando til, at du kan se min mus. Det er faktisk ret irriterende. Fordi det burde jeg kunne. Oj, shit! Så dør du. Det var heller... jeg skal væk! Hjem, hvis du er lav. Du har ikke meget mand eller noget. Det var close, det der. Væk. Hvad fanden er det lort henne? Jeg plejer ikke at huske den. Ej, og så er der teamfighter det hele, mand. Ja. Den gik du glip af, jeg går ud fra. Ja, jeg var hjemme. Ja. Du havde været død alligevel, hvis du havde ikke nogen. Jeg kan godt lide, at de kalder det Rage Quit. Ja, det siger den sådan lige efter han dør, tror jeg. Det er også Rage Quit. Ja. Skal jeg købe et eller andet, eller? Nå ja, det kan lige komme næste. Du skal gå ind under supportive. Ja. Og så køb den der grønne ting op til venstre i midten, der hedder Gnome's Wisdom. Bare højreklik på den. Så køber du resten, du mangler til den. Awesome. Så har du lavet den nu. Ja. Du kan lige købe... Ja, hvad fanden skal du snakke til? Gå ind under weapons. Den er der. Og så tryk to gange på ringmail. Op til højre, det er det der rustning der. Ja, så bare ud. Og så bare ned i midten igen, men... Ja, eller prøv at se ned på minimum, nede i venstre hjørne dernede. Tæt på deres base, der er der mange. Der skal jeg ned og lege. Men du skal lige passe på lidt til højre for mig, der er tårn, der er i live endnu. Ja, okay. Så den skal du lige udenom, men du bare rende hen til den nose der. Jeg leder stadig efter det der.
Jeg følger bare efter ham der, med hammeren. Han ser farlig ud. Det er Hammerstorm, han er også supporter normalt. Han er god nok. Når han er på vej hjem, så gider jeg ikke følge med ham. Nej, det er nok dumt. Kæmpe vilje. Oh shit. Så for fanden kan jeg ikke. Jeg fik en der tutorial, mand, da vi startede det her, så lukkede den. Det har jeg ikke brug for. Det er typisk, hva'? Jeg læser aldrig manualet ind til telefonen går i stykker. Pillet. Nå, lol, det er fordi, de ser ud, som om man ikke kan gå op i dem. Men det kan man så bare godt alligevel. Ja. Okay, i lol, der lyser de op, nemlig det derfor. Prøv lige at kigge på din health. Kan du se min mus nu? Oven over dig. Min health? Nej, din karakter. Ude på... Nej, det kan jeg ikke. Heller ikke nu? Nej. Jeg kan bare cirkle om hende der. Stadigvæk ikke, vel? Nej. Hvad fanden? Oh, så tryk på dig. Bare bliv der, du har 500 liv nu. Tryk smid karpen på ham der, eller andet. Okay. Han løb, så han blev væltet. Sådan er det væk. Han er stadig efter dig. Han har halv manak. Du kan... Der røg du ud af dit ulti. Vær klar til at trykke E og smid mag. Sådan der. Du kan, yes! Du kan altid smide karpen på mig, så han løber efter dig. Nå ja, okay, det er rigtigt. Du mister dit en masse liv der, fordi du røg ud af dit ulti, så mister du det liv, du havde fået ekstra. Ja, okay. Så det er faktisk lige, hvad det er. Men jeg er ikke død endnu. Ej, du, er du faktisk så med til et assist? Assist? Oh ja, det fik jeg det der. Nice, nice. Kan jeg købe noget? nej, du skal have 1000 for at sætte de der to rustninger sammen sådan noget. Okay. Jeg kan jo, altså, du får bare ren support ting på ham der lige nu, altså, så dine andre kammerater bliver vildere. Okay. Du er bare derude nu. Ja. Fordi den der buff, den holder 4-5 sekunder efter, den er, at du healer. Aha, okay. Så i fountain healer det op, for eksempel. Er der sådan noget som red buff og blue buff også, sådan noget? Hvad er det? Det er sådan noget, hvor du nakker ind, og så får du mere mana eller mere... Nå, victory. Nej. Bare det skal ikke. Okay, så det var... Det er der ikke. Ja, du vandt. Ja, dit hold fik dig til at vende. Det var så første episode af det her. Hvis I har lyst til at se mere, så skru lige ned i kommentaren og like videoen. Hvis I ikke har lyst til at se videoen, flere videoer dem her, så dislike lige og skriv hvorfor. Fordi så kommer vi an på, om vi laver det her igen. Så, men der kommer i hvert fald lige en video, hvor Ken han også spiller. Så vi kan se, hvordan en rigtig håndspiller spiller. Så vi ses senere på, Lotter. Hurra!